Når man bor i landsbyer, hvor bussen ikke kører så ofte, kan det være nødvendigt at finde nye transportløsninger. I fremtidens intelligente mobilitetsløsninger, i dagligt tale FIMO, undersøger vi derfor flere løsninger. For eksempel dele elcykler og køre med bænke. Se nærmere her. Goddag, mit navn er Søren Hansen. Jeg er født og opvokset i Kragenæs. Jeg har fået til opgave at være med til at få turisterne til at få en god oplevelse her på havnen, og det gør jeg selvfølgelig ved, at vi har nogle udlejningscykler. Man skal egentlig bare downloade en app, hvor at man så tjekker sig ind på cyklen, og så kan man gå ind og booke sådan en fin cykel, som står her. Og det er nogle super fine Victoria-cykler, som er behagelige at cykle på, og det kan både mænd og damer gøre. Udover at være en mulighed for turister, kan dele elcykler også være et lokalt alternativ til bilen. De er gode til at køre en tur på øen, og der er batteri nok til det. De er gode til at køre en tur i Ravnsby Bakker, og da det er batteridrevet, så er det let at komme op og ned af bakkerne. Når du går ind på appen Donkey Republic, vælger du det område, hvor cyklerne skal lejes fra. I dette eksempel er det Kragenæs. Cyklerne hedder Donkey og et nummer. Når du har valgt cyklen, kan du vælge, hvor længe du vil leje cyklen, og prisen fremgår på skærmen. God fornøjelse. Og så skruer jeg look up, så holder jeg den her om til. Så er cyklen egentlig klar, køreklar, og så skal jeg egentlig bare starte den op her på strømmen. Og det gør jeg ved at trykke ind, lige hold den ind 2 sekunder. Og så skal man huske én ting. Man skal huske cykelhjelm. Dele elcykler er én ting. Noget andet er samkørsel. Det er meget almindeligt i store byer. Det skal også kunne fungere på landet. Vi har på Lolland gjort det synligt ved at opstille køremedbænke i flere byer. For eksempel Horslunde, Stokkemarke, Maribo og Kragenæs. Der kommer løbende flere bænke til. Jamen, jeg tager andre op, fordi at, jeg godt kan lide at hjælpe andre, og det giver mig sådan en god følelse, og jeg kører her jo alligevel. Så kan jeg jo lige så godt tage med ind til Nakskov. Blafferbænken, dem har vi sat op for at have sådan et synligt sted, hvor at, vi håber alle lige vil huske, når de skal ud og køre, så kører vi lige hen og kigger, om der er nogen, der sidder og venter. Eller måske har vi fået en besked i min landsby-appen om, at der faktisk sidder nogen og venter, og vi har aftalt det. Så det er en måde at gøre det smart og let, og alle ved, hvor det er, vi kan gå hen og blive samlet op, eller hvor vi lige skal køre forbi og se, om der er nogen. For den ældre borger kan det være svært at spørge om hjælp, og for den yngre kan det være svært at huske at spørge, om man kan hjælpe. Derfor er Kør Med-bænken en anledning til at tale om samkørsel. Min Landsby-app er et let sted, hvor man enten kan booke en ledig kørsel ind, eller hvor man kan skrive, at man gerne vil have kørelejlighed. Nå, frue, jeg kan se, du skal en tur til Horslund. Ved du hvad, det skal jeg også. Så det klarer vi lige. Sådan der, og så koren i midten, og så passer du lige på kanten. Det gør jeg. Og så skal vi lige huske den her. Så kører vi. Jamen, så havnede vi i Horslunden. Så! Der skal altid gardere sig med en stok. Sådan. Så. Og så skal du bare passe på, at når vi kører ud her, at der er igen en høj kantsten, så vi går lige derhen af. Men det var sådan tilfældigt, vi skulle faktisk også ind til bageren, så det var jo godt nok. Den kan du bare parkere her lige. Se fint. Så lige passe på, at der er et par trin her. Goddag, goddag. Vi skal jo have kigget på lidt kage til eftermiddagskaffen. Og så om bagved din Ferrari. Skal du have et lift? Vis din destination på et af bænkens skilte. Så håber vi, at der kommer en forbi, som skal samme vej som dig.